har vi Mynte, der lige har været i bad. Hej, jeg vil jo på noget i ansigtet. Det er sådan en eller anden creme fra min mors butik. Hvad er det for en? En creme, der giver masser af fugt. Hydra-Skin Light. Hvad gør du så efter? Jeg bruger den her. Sådan en god en, fordi jeg lige har været forkølet. Så bruger jeg den lidt her ved min næse og ved min mund. Eller mine læber. Fordi de er en lille smule tørre. Også hvis nu om vinteren, man har sådan tørre hænder her, så er den også god lige at smøre på. Du elsker den faktisk. Ja, du er ikke. Du er den ikke? Hvad er det, du kommer i håret? Jeg starter med at bruge sådan en hårolie-ting, man kan bruge, inden man fintørrer håret. Det er sådan en, der beskytter håret, ikke også, når man skal fintørre det? Den propper du lige i de lange hår. Ja. Shit, du har også fået langt hår, hva'? Ja. Så er det klar til, at vi skal tørre det lige om lidt. Ja. Så blev jeg færdig med at tørre mit hår, og nu skal vi prøve sådan en krølle. Og må jeg lige sige noget vigtigt? Jeg kan se, at du har jo ikke tørret det helt. Du har kun tørret det halvt. Ja. Og det med vilje, ikke? Jo, fordi at så skulle den her hjælpe på, hvis man havde nogle krøller. Eller hvad er det for en? Kød Company. Du har været i normal, kan jeg se. Ja. Så nu tager du den i håret. Ja. Og hvad så? Så skal det flettes. Ja. Så du smører den der i, og så fletter vi det. Og så skal vi se, hvor mange krøller du har med en time. Ja. Er det sådan? Ja. Og du er god til lige at blande ud i hænderne, kan jeg se. Ej, den dufter godt. Jeg kan dufte den helt herovre. Nej, den dufter sådan hindbær eller blomst. Ja, ej, jeg tænker på sådan en strand. Den dufter virkelig godt. Det er spændende, så nu skal vi flette det. Og så om en time skal vi se, hvor mange krøller denne her, den har givet. Så er vi taget på legeplads, så flætningerne lige kan få lov at virke. Tror du, du krøller, når du kommer hjem? Ja. Det er jeg også ret sikker på. Nu er vi lige kommet tilbage fra legepladsen, og nu skal vi se, hvordan det her ser ud. Det er spændende. Ja. Hold da, jeg kan allerede se, at det krøller så meget. Og vi valgte at lave 2. Ja. Jeg kan se, at det begynder at krølle rigtig meget. Hold da op. Det krøller vildt meget. Det hjælper da godt. Nu får jeg lige løsnet håret lidt. Og så tager jeg lige lidt af det her og tager det i hænderne, og så krammer jeg lige lidt op i håret. Nu her. Wow, kan det vende rundt? Det ser da godt ud. Det krøller da meget. Meget flot. Ja, det ser vildt flot ud, hva'? Ej, hvor dufter det godt. Er det ikke den krøllecreme, der dufter så godt? Jo. Ej, hvor er det lækkert. Ej, jeg synes, den dufter godt. Nå, det var alt for den her video. Hej hej!